Fern og fra Vindemæssing. Mit meget svin. Peter Donna. Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Og det er bare så, I ved det, så nu ved I det. Og det er spansk radio, vi hører i baggrunden. Mm-hmm.